Nu er vi. Misha, hvor er vi? Vi er i Hvide Sande. Vi er i Hvide Sande. Der er simpelthen så flot her. Nu skal vi ned og mærke på vandet, og så skal vi lede efter fyrtårnet. Malika, hun har taget sin kikkert med, så hun kan... Kan du finde det? Men der er noget vidt dernede, meget langt den vej. Okay. Jeg prøver at gå en tur ned til vandet og se sandet. Nu kommer jeg. Simpelthen så smukt her, altså. Ja. Men den er meget langt væk. Helt ude ved Vesterhavet. En kæmpe vindmøller. Jeg husker også, at jeg ikke ser sten. Nej, det er fordi, vi har set serien Hvide Sande, mig og Malika. Ja. Så vi vil gerne se, om vi kunne kende det, når vi kommer hertil. Men det kan jeg ikke. Kan du? Jo, altså, jeg kan godt kende. Nej, men jeg kan sgu ikke. Hvor er det fyrtårn? Nej, i serien. Nej. Jeg prøver lige at se en udsigt. Den bil er ikke også meget langt. Jo, ser jeg jo. Er det ikke meget langt tid, som du har lavet? Nogle år siden. Det kan også være der, at stenene kom før efter de år. Men er det en af dem, der ligger i den? Fyrtårnet ligger der! Ja, det er den vej, kan vi have lige. Nå, vi vil gå ned og mærke på vandet. Ja. Er det koldt, skat? Det er meget. Længere ud. Ja. Og nogle bølger, der er. Skal vi prøve? Ja. Så bare tutter. Det er koldt. Det er koldt. Shit, det er koldt. Ej. Du er helt glad, skat. Åh, det er koldt. Ja. Ikke for langt, skat, vel? Fandt vi fyrtårnet? Ja. Der er med i serien i Hvide Sande. Det ligger. Men det ligger lidt uden for Hvide Sande. Det ligger i noget, der hedder... Lyngvi. Lyngvi fyr. Lyngvi fyr. Og der er mega hyggeligt her. Og så er vi på ravjagt. Push button for DK. Hvorfor dur tingene aldrig, når vi skal prøve dem? Er det ikke rigtigt? Jamen, det fungerer. Også det er økolab. Selvfølgelig gør det det. Det høje fyrtårn er ikke til at overse. Det står og holder vagt og lader skibene vide, at de ikke skal komme for tæt på kysten. Jernkysten. En kyst, der år efter år har krævet liv. En kyst, sømændene frygtede. Og med god grund. Ja. I mange år var der ikke noget fyr. Så er vi i Søndervi. Og nu skal vi over og have en is. Malika, ikke? Jo.
Vi skal have en stor is. Ja. Stor is. Stor. Jamen, er du fået is? Hvad se? Ej, ser den godt ud. Og Misha også fris. Den er spist. Jamen, det var så Søndervi. Fik vi spist is. Nu vil vi finde Vejle igen. Nu har vi været på tur hele dagen. Ikke, Malika? Så er vi hjem. Daisy. Hej. Ja, hjem til Daisy.